07 kommer ned og henter flere anholdte skift. Jeg har to til at lægge på hospitalet. Linket fast. Gentag. Jeg har to personer på hospitalet, der vil have lægehjælp. Ja, men kan du hente om, at jeg har det? Jo, det var også det, jeg sagde, jeg er på vej. Ja, motor. Når 07 kolliderer med en bil. Okay. Jeg har ondt. Jeg skulder. Jeg pløjede lige ind i ham der foran. Var det blevet stående sikkert i Nå, det siger, kan jeg ikke hjælpe dig noget lidt. Kan du hjælpe mig? Jeg tror ikke, det er min nak. Nej, jeg hjælper lige en gang. Hvor den er? For helvede. Skal vi lige få samlet jer to med op på stedet igen? Så skal jeg nok fikse dem bilerne. Det kan jeg også godt. Hallo? Ja? Er du til stik, flæsk eller medister? Hvad? Stik, flæsk eller medister? Medister. Er du?